Hej. Hej. Jeg hedder Boris. Jeg kommer fra Vesterbro Lokal TV. Hej Boris. Jeg hedder Louise. Du hedder Louise. Det gør jeg. Louise, kan du fortælle mig, hvad der er ved at ske nu? Jeg er ved at få en tatovering. Du er ved at få en tatovering? Og hvad skal den tatovering forestille? Jeg skal have en cirkel. En cirkel? Ja, jeg skal have en sort cirkel. En sort cirkel? Og hvorfor lige det? Jamen det skal jeg, fordi jeg har forskellige andre tatoveringer. Men jeg tænker, at det er et rigtig godt tidspunkt, at et rigtig godt sted at få lavet en sort cirkel. Hvorfor? Hvad symboliserer en sort cirkel? Kom. Ja, man kan godt sige alle mulige snedige ting om, men basically så for mig, så handler det om det cykliske. Det cykliske? Og hvad betyder det så? Jamen det betyder, at alting går i ring, ikke? Alting går i ring? Ja. Alting går over, og alting bliver godt. Hvordan har du det nu? Går det ondt? Nej. Er det rigtigt? Jeg hører altid sådan. Jo, nej, men jeg synes ikke, det gør ondt. Altså, jeg fik sådan en kæmpestor. Jeg har en ravn her, ikke? En ravn? Ja. Kan du få den tager? Og det tog 8 timer, og det gjorde fucking ondt. Altså. Ja, det er en stor en der. Hvor er du på den her overfra, Thomas? En ravn. Den er så flot. Det er nærmest et kunstværk, det der. Altså. Men det er et kunstværk. Og det vildeste var, at det var min allerførste kæreste fra 7. klasse, som lavede den. Okay, så der er noget nostalgi. Altså, den her, nej, men det er bare sådan en, igen, det er en cirkel, ja, okay. Der blev sluttet. Det giver mening i 7. klasse. Nej, han lavede den ikke i 7. klasse, men vi var kærester i 7. klasse. Ja. Der er noget historie. Nej, det var en god. Det var rigtigt. Det er en god historie. I 7. klasse. Ja. Han lavede det i 7. klasse i en brændert. I en syvende skole. Men og han var mega god til at lave graffiti, og han var mega god til at tegne, og nu er han selvfølgelig blevet tatovør. Så da jeg skulle have min ravn, så skrev jeg til Tim og sagde, hvad baby, kan du lave den her? Og det kunne han godt. Men den sorte ring der, det vil være mindet fra 2023? Nej, den sorte ring, den vil ikke bare være mindet fra 2023. Den sorte ring er lige præcis, at cirkler sluttes, ikke? Ja. At man er kæreste med en i 7. klasse og ender med at lave en tatovering, når man er en gammel dame. Må jeg spørge dig om noget? Ja, det må du gerne. Jeg synes jo ikke, du er en gammel dame i forhold til... Jamen, det er faktisk, fordi jeg bliver 50 lige om lidt, ja, så jeg er en gammel. Ja, præcis, mand. Det er fedt. Hvor kommer du fra? Altså, hvordan er... Jeg er born and bred in København. Du er københavner? Jeg er født på Nørrebros runddel. Du er født på Nørrebros runddel? Ja, faktisk. Der lå Olga Limskovs fødeklinik over Kvickly, og der er født. Lige netop der. Det er hans storebror også. Ja, og det er faren til mine to ældste børn også, det er helt crazy. Ja. Men nu er jeg flyttet til Fredericia. Nu er du flyttet til Fredericia? Eller faktisk en skov uden for Fredericia. Og så er du så kommet til København for det her? Jeg kommer til København for at hænge med mine venner og gå til koncerter og ja, alt er godt. Så jeg er basically bare byttet, ikke? Før der tog jeg i skoven, når jeg skulle være i fred og sådan noget, ikke? Og nu er jeg i skoven og tager til byen, når jeg skal ned af det. Det var en fornøjelse at tale med dig. Og ved du hvad? Lige måde. Hvad havde du? Det hedder Vesterbro Lokal TV. Jeg kender godt Vesterbro Lokal TV. Så zoom ind en af dagene, så hvad hedder du? Så det her på. All good. Tak for det. Selv tak. Det er meget kærligt.
fandme den er ulækker. Huha! Min yndlingshat. Giv mig. Den er en del af min identitet. Så. Jeg spiller med den på. Jeg skal have på i morgen. Ja. Vi skal have summer vibes. Summer breeze. Smart med spoiler-tøj. Langt er med bobbles. Det er fordi, jeg tager den første på, når den bliver rigtig kold. Rigtig kold. Rigtig kold. Er du klar, Thomsen? Ja. Galje. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Søren. Jeg synger i galje. Du synger i galje, ikke også? Ja, du må selv om, hvad du kalder det. Det lyder ikke særlig pænt, men det er det, jeg gør. Men hvorfor galje? Det er fedt, det er hver gang, at Søren panikker, så eller kigger over på mig. Man kan ikke panikke, når man er sanger. Ja, nej, det er yeah! Det. Det er stadig, ja. Jamen, jeg tror egentlig bare, at vi synes, det lød sejt for 100 år siden, da vi stadig var i vores teenageår og sådan noget. Der er ikke så meget historie med det, og det er ikke engang, fordi lyrikken er særlig morbid på nogen måde. Det er bare, jeg tror, det skulle være fængende og kort og dansk, så det sådan et afspejler, at vi også har dansk lyrik. Så synes vi, det var passende. Okay. Ja. Men hvem er I så? Du er... Jeg hedder Sofus, og jeg spiller guitar. Jeg hedder Stani Søren, og jeg synger Stani. Jeg hedder Halfdan, og jeg spiller bas. Og jeg hedder Mathias, og jeg spiller trommer. Jeg spiller trommer. Jeps. Og hvordan kender I hinanden? Det er altid mig, der bliver givet. Ja, godt. Det startede egentlig med mig og Sofus, vi mødtes i 10. klasse på musiklinje. Og har spillet sammen mere eller mindre siden da. Og så lidt hen ad vejen, jeg har ikke rigtig styr på årstallene, men der lavede vi noget lortepunk. Vi lavede sammen med et par andre end de to her. Som egentlig endte med at eskalere lidt, så var der en, der faldt fra, og så var der en, der blev smidt ud, og så fik vi stille og roligt folk til, og nu har den mand, vi har nu. Og ind imellem så gik vi fra lortepunk-lyden over til dødsmetal. Lortepunk til dødsmetal. Nej, altså fødepunk. Ja, lortepunk, er det et plusord? Ja, det er sejt nok. Fælder til lortepunk. Klassisk punk-lyde. Det er bare ikke hurtigt nok. Det handler om bajer og fuser og øl og så videre. Så det er related, altså de to genre? Ja, det er på en eller anden måde, så det er den vej? Ja. Sure. Måske. Nej, men ærligt talt, altså, jeg tænker på det der galje der. Hvorfor navnet? Som jeg har forstået på jer, så er der ikke nogen dybere betydning med navnet galje. Det lød sejt. Det var let og fængende og fanget i øret. Men det er ikke fordi, det har nogen stor symbolisk betydning for, hvad vi er som orkester. Er det rigtigt forstået? Ja, jeg vil faktisk sige, at navnet er faktisk lidt tvetydigt i forhold til vores lyriske univers. Man kan jo sige, at vi har også nogle sange, der handler om død, og det at komme tæt på døden. Blandt andet vores nye single, lige et lille plug, men Tankeløs Tåber, handler om noget meget personligt, der skete for os. Med en stor ulykke i mit liv, og så Halfdan skrev så noget, der sådan reflekterede eller afspejlede det, som jeg havde været igennem. Min kæreste var tæt på, og hun lå på intensiv, og hun blev kørt over af en eller anden idiot, en tankeløs tåbe. Så vi prøver i hvert fald også i det lyriske at holde det relativt positivt, men der er temaer om død, og ja, det kan godt blive lidt morbidt nogle gange. Men jeg føler, at vi er fire ret positive gutter, så når vi snakker død, så snakker vi ikke, at I skal fucking dø alle sammen. Det er mere det der filosofiske ved døden, altså hvad der sker, og hvor sårbar et menneskeliv er. Det er sådan noget, som interesserer os frem for at erklære, at folk de skal dø. men fordi jeg tænker jo også, at når man kigger på sådan metal-fans, så er de jo tit nærmest på min alder. Ja. Nej, forstår jeg, hvad jeg mener? Ja. Hvor gammel er du, Boris? Jeg tror du? 28. 40. Nej, 54. Nå, for højt. What? Ja. Kæft, du holder dig godt, Boris. Ja. Det mener du ikke? Ja, jeg siger bare,
det er aldersgruppe. Der er mange på den alder der. Hvis I kigger rundt, så læg mærke til det. Og der synes jeg bare, at det at væve og vælge noget, den musikgenre lige nu, den er domineret af sådan nogle gamle alfahanner, og Metallica og Pantera. Pantera, sådan er det ikke? Den er ikke domineret af nu siger jeg, quote-unquote, gamle mænd. Overhovedet ikke. Det er metalverdenen blomstrer lige nu. Det er unge mennesker over det hele. Det er unge mennesker, de er for vilde. Det er, kig, jeg stod lige på nakkeknækker tidligere. Hvad fanden, den ældste, han er, eller den yngste, han er 17 eller sådan noget. Var i gang, siden han var 16, 13 eller jeg ved det ikke. Prodigies. Dygtige mennesker. Altså metallen, den blomstrer i sin ungdom. Ja. Ja, og også, at det ikke kun er mænd heller. Altså, der er helt vildt mange kvinder, der nu, og i lang tid, altså har gravitated imod den her genre, fordi det er også noget i alle mennesker, at have lyst til at spille et eller andet, der lyder mere vildt og lidt mere in your face og sådan noget. Så jeg synes i hvert fald, af mine erfaringer med at være ude og spille med jer, er sådan, at det er alle slags mennesker, som godt kan lide den her genre. Og jeg tror, om 10 år, så ser du det endnu mere diverst i forhold til alder, i forhold til køn. Hvad tænker I med sådan hele det der, fordi netop det der med den sataniske, og også noget med, at det er, du ved, meget af det, det er sådan noget, hvor det er sådan noget med mørke og galje. Ja, ja. Altså, ikke? Altså, at det er det der univers, men et eller andet sted. Altså, først og fremmest, Hail Satan. For det andet, det er kostyme, det er teater. Det er folk, de går på arbejde og arbejder på snor og arbejder ved DSB og fucking seje og har det hver deres liv og så mødes man af musikken. Du sidder ikke hjemme med en dukke og nåle og så. Ja, det har jeg ikke lyst til at snakke om her, men der er ikke særlig mange, der er. Jo, der er rigtig mange, der er true, men det handler om, det er jo en facet i musik, ligesom i, hvis du tænker hiphop, tænker du rigtig tit på folk, der har pistoler og damer. Jamen, i starten er det jo. Altså, i starten, når de breaker typisk, så er det jo fra The Hood, og så ind i popverdenen, og så er det bare fake efterfølgende, ikke? Og Golden Diamonds og Blink. Fake. Jeg tror vi har også oplevet mennesker, som har været true og som har haft lyst til at tage ud på kirkegårde og smadre deres blomsterbed og sådan noget. Ja. Men det er bare ikke de slags mennesker, vi associerer med. Eller har lyst til at indgå i selv sådan nogle aktiviteter. Som jeg også sagde lige før, vi er relativt positive mennesker og sådan noget der. Det kommer meget til at koste skattekroner. Så vi er ikke anti eller pro sådan noget. Det er bare, jeg tror bare, vi holder os lidt ude for den sataniske del af metalmiljøet. Jeg tror faktisk, at jeg blev sådan lidt positivt overrasket, da jeg kom med over, at der ikke er noget af det, der er mytologisk i den forstand. Undskyld. I forhold til det med sataniske og alt det mytologiske, blev jeg sådan lidt positivt opstemt, da jeg kom ned i bandet. Fordi at der er ikke noget i teksterne, som skal handle om sandheder, eller at Gud ikke findes, eller der er ikke noget prædiken over det, som jeg i hvert fald har forstået teksterne. I hvert fald fra vores foranværende album her, Lykkelig. Vi skriver, og I skriver, i hvert fald meget mere sådan om personlige oplevelser. Noget vi har oplevet. Hvordan bliver det skrevet da? Hvordan det bliver skrevet? Ja, hvordan bliver teksterne skrevet? Jamen, vi har jo skrevet mange af teksterne sammen til det, vi kommer til at udgive snart. Vi ved ikke, hvornår. Men snart. Men jeg synes, det er jer to, der burde snakke om vores tekster med os. Det ved jeg ikke. Altså, du halvdelen har skrevet meget af teksten til det, som kommer snart. Men i forhold til Lykkelig, så tror jeg bare, det er ting, der fascinerer os. Og ting, som vi kan relatere til. Og jeg tror også, at det er lidt den måde, vi prøver at portrættere os selv. Det er sådan, at nu hører vi er, og det tror jeg godt, folk ved efterhånden, men altså, vi er ganske normale, stille og rolige. Og Lykkelig er jo egentlig en kærlighedshistorie, fordi at
at det var det, som lidt battede for os. Mere end en vold og misære, og jeg skal komme efter dig. Så ja, og det synes jeg måske også er det, som måske stiller os lidt ud for de andre, det er, at ikke nødvendigvis, at det andet ikke er personligt, men det er måske de der lidt mere tabubelagte emner inden for genren, vi skriver om. Det er fedt at lave kærlighedssange, og kærlighedssange kan godt være dystre og tage andre, facetter af kærlighed ind, end bare det der over mit hjerte rimer på smerte og så videre, ikke? Hvordan er I kommet til den her genre her? Jeg tænker bare i forhold til hiphop eller house eller Big Dark eller drill eller hvad der nu er. Kort og godt, fordi det lyder pisse fedt. Det er sjovt at spille. Folkene, der lytter til det, er pisse søde. For mig personligt, så har jeg ikke rigtig... Hvad hørte du først af sådan noget her? Hvor kommer I fra? Som barn er jeg i hvert fald personligt blevet opfordret af min far med Metallica, og jeg kan huske at stå forrest på Smukfest som lille dreng og så Nightwish på den store scene og sådan noget, og det var sindssygt fedt. Så jeg har lidt fået ind med modersmælken. Så det er jo, tænker jeg, det er en naturlig udvikling, at jeg så selv bliver interesseret i at spille det og vil lave det. Er du musiker fra barns ben? Ja, jeg er altid sat og hakket et eller andet med nogle kæppe. Det har du gjort lige siden du var... Lige siden jeg var i børnehave, har jeg fået at vide, at mine forældre fik klager over, at jeg sad og larmede på bordene. Og hvad med dig? Hvordan begyndte at spille metal? Ja, hvordan? Ja, og musik. Altså først metal. Jamen, jeg med metalmusik. Altså, jeg begyndte at spille guitar og sådan noget, og som 12-årig og sådan. Men så min storebror og min søster, det begyndte at lytte til sådan, som teenager, begyndte de at lytte til sådan rigtig meget ond musik. Fordi det var sejt, og Hvad var det onde? Jamen, jeg kan huske, min søster, hun lyttede til Slipknot, som jeg glæder mig til at høre senere. I morgen. Så hørte hun også sådan noget som 6 Feet Under. En masse bøllemusik, Linkin Park og sådan noget. Sådan nogle gode gateway-bands. Og så lige stille, så fik jeg en tolerance for det her... musik, der i mange andre ører lyder mega dårligt, og begynder at synes, det var mega interessant, fordi det er så in your face. Og så tog det bare fart derfra. Nu lytter de til hiphop, og min søster kan mega godt lide Medina, og min musiksmag er blevet dårligere og dårligere og dårligere. mere og mere larm. Og så er det bare sjovt at finde nogle gutter, der godt kan lide at spille sådan noget. Og det skal vi også, det kører vi den hele vejen. Hvad er din musiske opdragelse? Hvordan er du? Jamen så først og fremmest, så er jeg blevet opdraget med Frank Zappa. Fucking God rest his soul. Og må jeg bare ikke lytte til mere af det lort. Led Zeppelin, Pink Floyd, altså hele den klassiske ballade. Det kunne godt blive vildere. Det kunne sagtens blive vildere. Hele tiden et eller andet, tror jeg ikke, jeg var et eller andet år gammel, og så fandt jeg Slipknot. Og så kunne jeg bare se bygninger omkring mig bryde ud i flammer. Kunne jeg synge, havde jeg blevet singer-songwriter. Men det kan jeg ikke, så jeg sidder i dødshospitalet. Hurtigere, vildere, federe, mere af det. Jeg synes, det er dig. Altså, umiddelbart ligner du den intellektuelle, der lige så godt kunne spille Bach. Du kunne godt spille Bach. Jamen, det er jeg glad for. Jeg kan også spille lidt bak på klassisk guitar. Ja, det er det, jeg tænker. Bachelor. Jeg har jo en... Ja, pædagog. Ja, selvfølgelig. Ja. Der skal jo være en. Skal være en, der ligesom holder... Okay, vi slår. Ja. Roligt. Du, hvem fjerner ølene? Ja, præcis. Ja. Inden børnene kommer. Lige om lidt. Ja, og børn, det er mine børn. Ja. Nej. Tak for det. Jeg ved ikke... I forhold til den der oprindelses spørgsmål, så jeg tror egentlig lidt, at jeg er den klassiske poser-historie. Jeg startede på efterskole, og der var jeg sådan en rigtig fedtet dreng, der spillede masser af Xbox. Så jeg havde bare ladet mit hår gå langt. Og så var der en eller anden umiddelbart forståelse af, at jeg jo hørte metal. Jeg var en af metal-drengene nu, hvor jeg havde langt hår. Var jeg slet ikke. Jeg hørte Queen og... Altså jo, jeg hørte lidt AC/DC og sådan noget, men masser af hiphop. Jeg var egentlig meget en hiphop-dreng. Men så blev jeg så smidt ind i det der, de der gutter der, og så blev jeg bare kastet lige ud i Behemoth og
hvad fanden var der mere meget, altså mange sådan polske decapitated og hate og sådan noget der. Og så begyndte jeg bare at sidde og spille det i stedet for at spille bak. Hvad er det sket? Ja, præcis. Men det må sige, der kan man komme tilbage. Ja, det er jo det. 100 år efter nærmest, ikke? Hvis man stadig kan noget som helst. Men så her til sidst, hvad er drømmen, og hvordan ser jeg selv om, lad os bare sige, er det et dumt spørgsmål? 5-10 år fra nu af? Altså, jeg tror, i hvert fald personligt, min største drøm, det er at spille på Gehenna kl. 12.45 i morgen. Men jeg kan godt tænke mig at komme til udlandet. Jeg kan godt tænke mig at lære Frankrig dansk. Trods af, at man ikke forstår, hvad jeg siger. Fordi det er jo det, der er problemet. Jamen, så vidt jeg forstår det, ikke? Altså, det er ikke noget problem. Nej, det er ikke et problem. Og det er ligegyldigt hvilken nationalitet. Der er ikke nogen, der forstår det. Det er fint. Og lige om lidt, så kan chatten gøre det. Ja, det håber vi. Mange tak for det. Selv tak.
Copenhagen 2023. Masser af mennesker fra hele Europa, der er samlet her. Det er et fantastisk sted. Jeg vil sige, det er det nye Roskilde Festival, hvis man kan sige det sådan. Den anden, ja, der er god energi, masser af store bands. Der mangler ikke rigtig noget. Jeg kan kun anbefale at komme her til næste år, det må jeg sige. Vi er gået fra dejligt sommervejr tidligere til hårde vinde og et lille højtryk, der er på vej. Man kan mærke, der er regn på vej. Der sker noget ude i horisonten. Der er store lyn. Er du bange, Thomas? Nej, egentlig ikke. Jeg synes, der er så god energi herude, at folk er glade og lidt regnvejr og lidt power. Og for Thors Hammer på sådan en Copenhagen-aften her, det tror jeg faktisk er ganske godt for folk.